Nu skal vi snakke om service igen. Service. Hvor svært kan det være? Vi ved alle sammen, hvad det er, men vi kan også godt se, at det i bund og grund jo ikke er særlig svært, ikke særlig kompliceret, og vi oplever det meget sjældent. Så måske er det ikke så nemt, som vi går og tror. Måske er der alligevel noget, vi kan lære, noget, vi kan arbejde med. Måske er der især noget, vi kan træne og blive bedre til. Der er 3 niveauer, når vi taler service. Der er selve transaktionen, at servere en kop kaffe for eksempel. Det er grundniveauet. Næste lag kalder vi service. Det vi gør for at øge værdien af selve transaktionen for gæsten. Vi kommer over til bordet med kaffen. Vi lægger et lille stykke chokolade ved, eller laver et smukt mønster i cappuccino-skummet. Det sidste afgørende lag kalder vi forbindelse. Vi får skabt en menneskelig kontakt med gæsten. Den sidste del er i virkeligheden essensen af det, vi kalder værtskab. Så når en fremmed kommer ind i vores space, vores territorie, så handler det om, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at få den person til at slippe fornemmelsen af at være fremmed og begynde at føle sig hjemme. Den nemmeste måde at gøre det er ikke altid, vi har mulighed for at byde gæsten velkommen med ord eller et håndtryk. Vi kan være i gang med at hjælpe en anden gæst. Der kan være lidt for lang fysisk afstand mellem os og gæsten, til at det er hensigtsmæssigt at sige noget. Det er ikke så smart at råbe tværs over et stort rum. Velkommen hos os! Men vi kan altid skabe øjenkontakt. Send et smil, der viser, at vi har set dig. Du er velkommen. Hvordan kan vi bedst muligt sikre os, at denne her gæst får den bedst mulige oplevelse ud af det her, på trods af det, der er sket? Og det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi gang på gang så oplever vi, at når vi har gjort noget for en gæst i sådan en situation, så ender de med at blive venner for livet. Og det handler rigtig meget om, at når gæsten oplever, at noget ikke fungerer, så er deres forventningsniveau i virkeligheden meget lavt. Det her er gået galt. Hvorfor sker det altid for mig? Så nogle virksomheder er altid på den her måde. Bla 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 bla. I samme øjeblik vi kommer ind og siger, nu skal du bare se. Vi gør sådan og sådan. Jeg forstår godt problemet. Nu skal du se, hvad vi gør for at løse det. Så har vi overgået deres forventninger i meget høj grad. Og så har vi skabt en forbindelse, som vi talte om på sidste modul. Og den forbindelse, den kan vare ved i årevis, fordi folk glemmer ikke, at vi har reddet dem i en situation, som ellers måske kunne have udviklet sig til en katastrofe. Så lad os kigge.